Hej alle sammen, og velkommen til endnu en samtale mellem Belinda og mig. Og vi har det meget sjovt, uafhængigt af hinanden, at vi er blevet optaget af et tema omkring, man kunne kalde det underliggende programmer, eller paradigmer, eller overbevisninger, men altså nogle af de der lidt mere grundlæggende tanker om, hvordan vi er i verden, som vi kan have fået med os, og hvordan de spiller ind på vores måde at være i verden på. Og, og vi fik lyst til at snakke om det, fordi at vi oplever, eller jeg oplever i hvert fald, kan Belinda sige, om hun er enig, det tror jeg. Men, men der er jo mange, der spørger til, men hvad så med de oplevelser, jeg har med mig, eller hvad med de erfaringer, jeg har, de har jo indflydelse på, hvordan jeg har det i dag. Og man kan sige, det er jo også noget af det, den traditionelle psykologi peger på, det er, at vores opvækst eller vores barndom har indflydelse på, hvordan vi er i verden. Og der er noget, hvor jeg bare tænker, der giver jo mening. Vi kan jo se, at alt efter, hvordan vi er vokset op, og hvilke familie vi har været en del af, eller hvilke oplevelser vi har med os, jamen så har vi tendens til at tænke bestemte tanker sammenlignet med andre. Så vi kunne godt tænke os at bevæge os i det her felt mellem lidt mere traditionelt, hvad er det, vi kan samle op af erindringer og minder, og hvordan kan vi kigge på det fra et 3P-perspektiv, hvor vi både anerkender, ja, vi har alle sammen hver især tankevaner, som vi har fået med os, eller vi er blevet tillært, eller vi har blevet påduttet, eller hvad man nu kan bruge af ord, som styrer os, og som er en del af vores måde at være den på. Og det, der så kan være virkelig hjælpsomt, det er at snakke om, men er det så nogen, der definerer os og styrer os resten af livet? Eller, som principperne peger på, hvad hvis vi begynder at blive bevidste om dem, så kan de faktisk opløse sig, så vi kan slippe fri, eller så de kan falde bort, og stoppe med at have den indflydelse på vores liv, som de har haft. Og jeg hørte lige et ret fint foredrag med Judith Sedgman, som er en af de gamle pionerer, der kendte Sydney Banks. Og hun sagde bare noget super logisk. Hun sagde, ja, yeah, jo ældre vi er, jo flere minder og erindringer har vi samlet op. Og det tænker jeg bare, ja. Altså så når vi er 2 år og 3 år, så er der ikke særlig mange oplevelser, som vi har akkumuleret i vores hjerne. Men når man er 45 år, som jeg er, eller lidt ældre, som Belinda er, så har vi jo erfaringer med os. Øhm, Mm. hvis vi ikke er bevidste, bare nogen, der kommer til at styre, hvordan vi tænker om verden. Og det kunne vi rigtig godt tænke os at snakke om i dag. Mm. Ja, det er et spændende emne. Og jeg for min del i hvert fald blev meget inspireret af et opslag, der var i 3P-gruppen på Facebook, som var skrevet af vidunderlige Kirja Horst Frederiksen, hvor hun havde skrevet et indlæg, der handlede om skyld og underliggende programmer, som jo er det, du peger på lige her. Øhm, og som gav simpelthen så meget mening i den måde, hun forklarede det på. Netop som du siger, at vi jo alle sammen har været underlagt en barndom, en fortid, en ungdom, et liv, hvor livet jo på en måde bare hele tiden kommer på banen med forskellige oplevelser. Og det som, uanset hvad det er for en slags oplevelser, så vil det jo, jeg vil ikke sige, at det vil efterlade sig spor, for det vil også betyde, at det lå et eller andet sted. Men vi kan have nogle underliggende temaer, ligesom kørende i vores liv, nogle overbevisninger, vi har fået omkring verden og os selv, som både kan være positive og negative.
Og jeg hørte også lige her den anden dag et vidunderligt webinar med Linda og George Pransky, hvor intervieweren begynder at spørge lidt ind til det her med minder. Fordi hun på et tidspunkt havde, lige 2 sekunder, jeg skal lige rømme mig her. Hun havde været på et parforholds sådan retreat sammen med Linda og George. Og der havde George sådan nærmest i en bibemærkning sagt, at hvis ikke minder fandtes, så ville vi højst sandsynligt ikke have nogen problemer. Og det synes jeg bare er et virkelig, virkelig interessant udsagn. Og så sidder de og taler videre, og så siger Linda Pransky til George Pransky, ja, men George, hvad stiller du egentlig op med alle dine minder? Fordi han er jo lidt over 80 år gammel nu, og der er altså røget noget ned i godteposen, både på godt og på ondt, når man har den alder, ikke? Så hvad gør du egentlig med dine minder, George? Og så sidder han sådan lidt, så siger han, ikke nok, siger han så. Fordi han på en måde har et sind, der gør, at det ikke er interessant for ham at gå ned ad den sti. Men noget af det, som jeg godt kunne tænke mig at pege på her, det er, at nogen af os har måske en øget følsomhed i forhold til de ting, vi har oplevet, de ting, vi har gået igennem i vores liv, som gør, at der måske er lidt kortere vej til, at vi bliver aktiveret i vores følelser og i vores nervesystem. Fordi der på en eller anden måde er løbet meget vand i åen. Og det handler sådan set ikke så meget om, hvad det er, vi har været ude for. Hvad det er for nogle kriser og traumer, og nu laver jeg lige gåseøjne her, vi har oplevet. Fordi det findes per definition ikke kriser og traumer. Det, der findes, det er den måde, vi har oplevet det på. Det er det sted, vi har. Altså de tanker og de følelser, vi har haft, da vi har stået i et eller andet, som har oplevet voldsomt for os, måske som børn. Og det er ikke noget, vi bestemmer selv. Det er ikke noget, vi selv vælger. Det er simpelthen noget, der sker for os. Og hvis ikke, og igen, så bliver vi nødt til lige at pege på det her med, at det er ikke alle, der oplever alting ens. Altså, der er jo mennesker omkring os, som har været igennem de mest forfærdelige ting, de mest rædselsfulde ting. Men den oplevelse, de har haft i det øjeblik, det stod på, har måske ikke været så voldsom som en anden, der har oplevet præcis det samme. Og det vil sige, at de har måske ikke noget underliggende program, der kører, hvor de har en frygt i forhold til et eller andet bestemt. Lad os bare sige, som Kirja beskriver i sit post på Facebook, at vi har udviklet en eller anden form for frygt i forhold til at køre på motorvej. Og det kan være, at vi uden at vide det, eller fuldstændig ubevidst har været ude for et eller andet, der har sat en skræk i livet på os, som vi har oplevet som små børn. Der kan have siddet 3 små børn i den her bil, som har været ude for nøjagtigt det samme. Men det er ikke det samme, som at de alle 3 får en skræk i livet i det øjeblik, der for eksempel sker en ulykke, eller man er ved at køre galt, eller et eller andet. Det er den oplevelse, vi har i det øjeblik, det gør ved os i det øjeblik. Og det bestemmer vi ikke selv. Det er fuldstændig uskyldigt. Men det kan så lægge en eller anden form for underliggende program, der kører i det barn, som har oplevet det voldsomt, som gør, at man måske på et senere tidspunkt pludselig udvikler en eller anden frygt for at køre på motorvej. Og det kan være, at man slet ikke har nogen erindring eller nogen minder om, at der er sket noget, men man kan bare mærke, hver gang man nærmer sig en vej med flere spor, så kan man simpelthen mærke frygten, og man kan ikke være i det, og man bliver nødt til at træffe et andet valg, og for eksempel vælge landevejen. Det, som Kirja også peger på her, det er, at vi bliver nødt til at tage begrebet skyld ud af det her. Fordi det er ikke noget, vi gør bevidst, eller noget, vi vælger. Det er noget, der lægger sig som et underliggende program i os, som ligger lidt tæt på aktivering. Og når vi begynder at kigge nysgerrigt og kærligt på det, tænker jeg, nu skete det sørme igen. Altså, hvad handler det om? Hvad går det ud på? Hvad er det egentlig, jeg gør med det, når det dukker op? Og forstår det her med, hvordan principperne virker, hvordan vores tænkning virker, hvordan vores tænkning aktiverer følelserne. Og forstår, at det ikke er vores skyld. Det er ikke, fordi vi har gjort noget galt. Så kan der nogle gange komme lidt bevægelse i det, og lidt opblødning i det.
når vi kigger på det fra et blødt og kærligt og omsorgsfuldt sted, at vi ikke har den her, jamen det skal gå væk. Og jeg er da også en idiot, at jeg ikke kan finde ud af det her. Altså, hvorfor kan jeg ikke knække den her kode? Altså, nu må jeg også virkelig få gjort noget ved det. Det virker aldrig. Det, der virker, det er at have en kærlig omsorg for det, der sker. Og at vide, at det er et underliggende program, vi ikke selv har valgt. Det, det er så vigtigt, og jeg tænker, det du siger, det er også, at det, der styrer, hvilke programmer, der bliver lagt ind på vores harddisk, kommer ikke fra den ydre verden. Det kommer fra vores oplevelse inde i os, som vi havde, altså, da der skete noget. Og nogle gange er der jo sket noget fuldstændig reelt, som vi har haft en oplevelse af. Men det kan jo lige så let være, at der er et barn, der bare har hørt mor og far tale om, hvor farligt det er at køre på motorvej. Så de har aldrig været i nærheden af noget farligt, men de har lært, de har fået noget tænkning om, at det er farligt. Og det, jeg synes, der er vigtigt at pege på, som du også siger, Belinda, det er, for det første, så er der ingen af os, der går igennem livet, uden at få lagt programmer ind. Altså, vi lærer måder at være i verden på, som hvis vi er i en familie, hvor det er meget vigtigt med tid, og man skal komme til tiden, og hvad er klokken, og vi er ved at komme for sent, så vil man lære noget tænkning om at holde øje med, hvad klokken er, hvor man kan vokse op i en anden familie, hvor man slet ikke går op i tid, og det skal nok gå, og vi har masser af tid. Så, så det kan være, at man vokser op i en familie, hvor man går op i, at der er gjort rent, eller man kan være, at man vokser op i en familie, hvor man snakker om, at verden er et utrygt sted at være, eller det kan være, at man vokser op i en familie, hvor der bliver ens forældre ikke har overskud, så de taler grimt til en, så man lærer, at jeg er forkert, jeg er ikke, som jeg skal være. Man kan få masser af tanker, som kan opstå inde i en, som kan danne det her underliggende program. Og to ting, som er super relevant, og jeg gentager i virkeligheden bare Belinda nu. Det ene, det er, ingen har valgt, hvilke programmer, der bliver lagt ind. Og når vi er børn, så suger vi bare til os, og vi er jo ikke også afhængige af at tilpasse os og være i verden på en måde, hvor der bliver passet på os så godt som muligt. Så vi tager til os, og det kan være, der er nogle kommentarer, vi får hen i skolen, eller fra en lærer, eller fra forældrene, eller vi lever også i et samfund, hvor der er nogle ting, der bliver tilskrevet værdi, som er flot og godt og succesfuldt, og så er der noget andet, som normen lige nu i den tid, vi lever, tilskriver som forkert. Og det bliver vi præget af, det tænkning, vi kommer til at tage til os. Og det er ikke noget, vi selv gør. Så de programmer, du går rundt med, de programmer, som du lever ud fra, det er jo ikke, fordi du har siddet og bladret i programkataloget, og så valgt dem ud, fordi de lød spændende. Men det er nogen, der er kommet og blevet lagt ind, og nogle gange uden vi overhovedet er klar over det. Så den ene ting, det er, at det giver, set fra mit perspektiv, ingen mening at snakke om skyld. At det er vores skyld. Vi valgte det ikke. Vi havde ikke et valg. Vi besluttede ikke, hvor vi blev født, og hvilke oplevelser vi skulle have. Det er uskyldigt. 100% uskyldigt. Øhm, men de fleste af os, fordi programmerne afspiller ind i vores bevidsthed, så det bliver i vores tankefilm, de bliver aktiveret, så ser det ud som om det er os, og vi burde bare kunne tænke noget andet, og det er da også for dårligt, nu kommer de igen, og i øvrigt kender jeg til 3P, så nu burde de ikke komme. Så vi kommer på en måde til at tage ansvar for programmerne. Vi kommer til at tænke, at vi burde have omskrevet dem, vi burde have været fornuftige, vi burde have vidst mere, så vi ikke fik de programmer, vi fik. Og for mig så for det første, det kunne vi ikke. Og det er tænkning, der bare gør programmerne personlige og kobler skyld på et fuldstændig uskyldigt område. Mm. Så det er bare, for mig, som Belinda siger, det er bare virkelig vigtigt, for det er meget, meget rarere at få øje på, Gud, hvor har jeg nogle programmer, der ligger og kører, og som nu kom jeg til at dømme mig selv forkert, fordi jeg har det her program. What? Jeg har lært at tænke sådan her om det her. Nå, så nu er det for dårligt. Nu blev de vrede på mig, og jeg må jo ikke gøre nogen vred. Jeg er forkert. Nå, jeg har et program om, at andre ikke må blive vrede. Ah,
Det er jo ikke et program, jeg har valgt. Det er bare et program, jeg har levet i. Så det der med at gøre det upersonligt, gøre det til, det siger ikke noget om dig. Det handler ikke om dig. Det er bare et program, der er lagt ind på din computer. Og ligesom din fysiske computer, så kan der ligge programmer, som vi kan installere, men vi kan også afinstallere dem igen. Og det er Fordi, lækkert, ikke? Så det er den ja. anden ting, jeg får lyst til at sige, det er, at det er også det, de tre principper peger på, at de her programmer, de er ikke os. Det er også derfor, de ikke er personlige. Det er programmer, der kører i os. Og vi kan ikke ændre dem med magt. Vi kan ikke tvinge dem op. Det hjælper ikke, at vi åbner harddisken og begynder at prøve at fikse programmet inde på computeren. Programmet vil stadigvæk være der. Så det handler om, det er at få en afstand til det. Kig på det med kærlighed og omsorg og forståelse for, at det er blevet lagt ind. Men begynd at være nysgerrig. Begynd ægte at sige, hov, hvornår har jeg lært det her? Er det et program, jeg er interesseret i at holde fast i? Eller er det et program, jeg har lyst til at stille spørgsmålstegn ved? Hvad hvis jeg ikke tog de her tanker så alvorligt? Hvad hvis jeg begyndte at opdage, at de kunne falde bort? Fordi det er den anden vigtige ting, det er, at de her programmer, de er ikke solide. Præcis. Og der er faktisk, nu peger jeg lige igen på de tre principper, 3P-gruppen inde på Facebook, som er den mest vidunderlige gruppe, som har så meget at byde på. Og en af de historier, jeg lagde mærke til her, jeg tror, det var måske dagen efter, at Kirja har lagt sin historie på, det er en historie, hvor der er en, der indleder og skriver, hej, jeg hedder Tina, jeg er sådan en, der ikke kan lide at gå tur. Og historien handler om, at Tina har haft nogle problemer med sin krop, der har gjort, at hun har været til en fysioterapeut. Og den her fysioterapeut siger til hende, jamen prøv at høre, altså, du skal simpelthen ud og gå en tur hver eneste dag og røre dig. Og hun er sådan helt, ej, det mener du simpelthen ikke, fordi jeg er sådan en, der hader at gå tur. Og så til sidst så tænker hun, "Nå, okay, så bliver hun jo nødt til det, ikke? Men hun er nødt til at have en eller anden belønning sådan i sigte. Så hun lover sig selv, at den her gåtur hver dag skal munde ud i, at hun godt må gå i Bilka, fordi så er der en eller anden gave. Så kan hun ligesom motivere sig selv til at komme afsted. Og det hun siger, det er, at hun hader at gå tur, fordi hun synes, altså fuglene larmer og alt det der natur og sådan noget, det er slet ikke hende. Altså. Og sådan har hun bare haft det hele sit liv. Jeg håber, I kan høre her, der er et underliggende program, der på en eller anden måde fortæller hende, hvad hun mener om at gå tur. Men ikke desto mindre, så beslutter hun sig for at gøre det. Og det, der så er morsomt ved historien, det er, at hun faktisk opdager det der med, at det på en måde var meget rart, og de der fugle, det var da egentlig også meget hyggeligt, når de pippede, og så videre, og så videre. Så nu havde hun på en eller anden måde fået øje på, at der var et underliggende program, der fortalte hende, at hun var sådan en, der ikke gik tur, og så var der alligevel noget, altså, og nu gætter jeg jo på, at hun er 3P'er, siden hun er inde i gruppen, der alligevel havde gjort, at hun, som du siger, Anne, var blevet en lille smule nysgerrig på sin oplevelse. Hvad er det egentlig, det her handler om? Det vil sige, at hun øger sin bevidsthed, og så begynder hun faktisk at sætte spørgsmålstegn ved hendes tidligere oplevelse, og pludselig vender billedet. Og så kan hun pludselig faktisk se værdien i at gå en tur, og kan faktisk begynde at nyde det. Så hun slutter ligesom denne her historie med at skrive, hej, jeg hedder Tina, og jeg er sådan en, der godt kan lide at gå tur. Så som du siger, Anne, så der er ikke nogen af vores underliggende programmer, der er solide. Det handler om at øge sin bevidsthed og blive nysgerrig på. Hvad handler det her om? Hvad er den her oplevelse lavet af? At have den her ømhed og blødhed over for sig selv og give sig selv lov til måske at kigge på det fra en ny vinkel og se, om man kan få noget bevægelse ind i det. Men i hvert fald være 100% bevidst om, at det program er ikke noget, jeg selv har valgt. Altså, jeg kan ikke lide at gå tur. Jeg har haft et program, der hedder, jeg kan ikke lide at gå tur alene, jeg skal have nogen med. Altså, og hvor det kommer fra, det skal jeg ikke kunne sige noget om. Det er ikke, fordi jeg er bange eller noget. Men der kom også en nysgerrighed i det, der gjorde, at jeg pludselig opdagede, at det var en eller anden historie, jeg havde holdt fast i. Det passede ikke. Så nysgerrighed og blødhed her, og villighed til at øge sin bevidsthed og være nysgerrig på de programmer, vi ikke selv har valgt og ikke selv er skyld i, er nøglen til, at der kan komme bevægelse i noget, og at ting kan forandre sig lige pludselig og se helt anderledes ud. Og det er faktisk fuldstændig vidunderligt, lidt på samme måde, som hvis man
før i tiden havde nogle fordomme imod andre mennesker, og de pludselig blev gjort til skamme. Og det viser Gud, det er en eller anden historie, jeg har lavet, det passer slet ikke. Og jeg tror, som Kirja også skriver i sit opslag, at vi er vildt styret af de her programmeringer. Og jo mere ubevidste de er, jo mindre nysgerrige vi er på det, jo mere har de på en måde magten over vores liv. Men det er alt sammen lavet af tanker, vi tror på. Det var sjovt. Jeg lagde mærke til et program, jeg havde. Jeg har lige købt en ny cykel. Der var en bil, der var bakket ind i den gamle, så jeg har fået en ny. Og så skulle jeg køre på den for første gang. Og så hele vejen hjemmefra ind til mine lokaler, som jeg har, der kørte jeg, og det eneste, der kørte i min hjerne, det var det et godt valg? Var det den rigtige cykel? Var det et godt valg? Kørte den godt? Er sadlen lidt hård? Og lige pludselig der for mig, gud, jeg har et program her, der vurderer, om det valg, jeg havde truffet, var rigtigt eller forkert. Så var bare ren vurdering. Og der var sådan noget i mig, der tænkte, men jeg har købt cyklen, jeg kører på den. Ja, valget er truffet. Who cares? Det var bare, og så kunne jeg bare se, Gud, så hvis jeg har haft en samtale, eller så hvis jeg har sagt noget, så starter vurderingsprogrammet lige igen. Var det klogt? Var det godt? Hvor jeg bare tænkte, Gud, hvor er der meget vurdering. Godt, dårligt, som jeg har været vant til at tænke, fordi jeg skal jo lige holde styr på, om det var godt nok. Ikke? Men det er bare et program, som i de fleste henseender er fuldstændig ubrugeligt. Så jeg er bare sådan blevet bevidst om, okay, men det er faktisk ikke et program, jeg er interesseret i at holde ved lige. Jeg tror, jeg opsiger abonnementet. Og det er jo ikke sådan, at jeg bare vælger at sige væk af det. Det kan godt være, der er en udløbsperiode. Men jeg kan mærke, det er jo ikke noget, jeg har valgt. Det er bare noget, jeg fik øje på. Gud, det sker. Ikke? Og det sker sikkert i rigtig mange af os. Og det, jeg synes, der er så fint, som Belinda peger på, eller som er vigtigt at pege på, det er det her med den her historie om, er jeg en, der går tur? Det er jo et underliggende program, men det er lige meget, hvad programmet har af indhold. Alle programmer er ens lavet. Alle programmer er lavet af tanker. Men vi har haft, og det kan jeg se, når jeg snakker med folk, der er nogle programmer, som vi tror er svære at afinstallere end andre. Mm. Altså hvis man har været udsat for øh, voldsomme ting, eller en traumatisk oplevelse, eller så får vi en historie om, at det program, jeg snakket med en, der har været udsat for seksuelt overgreb, som har haft et underliggende program, der har kørt hele hendes liv. Og lige pludselig blev bevidst om, hvor vi sidder og snakker om det her, den her oplevelse, som jo har været helt reelt, virkelig voldsomt og ubehageligt. Som om, at det her program er sværere at afindstille end alle andre. Og det er egentlig en måde at snakke om det på, som om, at det bliver solidt. At det hjælper, det er ikke hjælpsomt. Det er hjælpsomt at snakke om det fra et omsorgsfuldt sted, og en forståelse for de konsekvenser, det har haft, og med respekt for, hvad det har haft af betydning. Men der var alligevel noget rart i at få øje på, men selve oplevelsen, der kan dukke op i den her kvinde, den oplevelse er ikke mere solid end alle andre oplevelser. Og da vi begyndte at snakke om det, der var der jo lettelse, fordi det giver håb til, at selv den oplevelse kan slippe igen. Så det er ikke sagt, at alle oplevelser der ikke er nogen oplevelser, der er meget intense og voldsomme, men det er bare, det er så håbefuldt, at hvis vi er bevidste i nuet og kan se med omsorg på de programmer, der bliver aktiveret, de oplevelser, der bliver skabt i os, kan se de upersonlige, det var ikke vores valg, og have omsorg for os, og begynde at se, at de kan opløse sig, så er der altså håb forude. Mm. Ja. Og jeg tænker også, at, at vi som mennesker skal have øje for, os som terapeuter og psykologer, det der med, når vi sidder med et menneske, som rent faktisk har været ude for noget virkelig, virkelig voldsomt, som de er meget påvirket af, at så er det utrolig vigtigt at være opmærksom på, at man på en måde gør det, der hedder, at man holder space. Altså, at man simpelthen bare er med dem i det, Mm. og ikke forsøger at få dem ud af det, eller fikse det. Øh, Slet ikke ved at begynde at tale 3P eller elevatoren, og nu skal du bare høre, det er bare forbigående, og det går over lige om lidt, og det er jo bare dine egne tanker. Men at man også har den
omsorg og empati og indføling, der gør, at man er med mennesker der, hvor de er, og at man ikke begynder at tale om andre perspektiver eller andre måder at se det på, før at man kan mærke, at nu er der en form for resonans, fordi folk kan ikke tage det ind, og det kan virke overgrebsagtigt, hvis man forsøger at flytte folk med vold og magt. Måske fordi man ikke selv kan holde ud, at de har det dårligt. Mm. Men at man så bare der tilbyder at være der og være sammen med dem og lytte, uden at forsøge at fikse noget, ikke? Ja, det er Ja, så vigtigt. ja, det er Og virkelig, virkelig jeg vigtigt. snakkede lige med, jeg lige snakkede faktisk lige præcis, jeg har lige holdt foredrag på 3P-højskolen, og der snakkede vi lige præcis om det her, Mm. hvor afgørende det er, at vi kan lade folk have deres oplevelse Ja. Og når og du være siger det, med den. ja, og når du siger det, så kommer jeg faktisk lige i tanke om en frisk fra fad oplevelse, jeg har haft, fordi vi to har talt om rigtig mange gange det her med, at jeg har haft en modstand imod at holde foredrag. Mm. Mit underliggende program hed, men jeg kan bedre lide den der sådan intensitet og det, der opstår i mødet, når der kun er, når det sådan er en til en, eller par, eller et eller andet. Og det program var jeg blevet nysgerrig på. Vi har talt om det mange gange. Og så har jeg simpelthen besluttet mig for, at hvis der var nogen, der spurgte mig, så ville jeg sige ja. Og nu skal jeg holde 2 foredrag i den her måned, og det første, det var faktisk i går aftes i Roskilde, hvor jeg var inde og tale om parforhold. Og som jeg lige har siddet og fortalt dig om, altså, det var en fantastisk oplevelse, og jeg havde det som en fisk i vandet, og jeg var så glad bagefter. Hvilket viser mig, at det underliggende program, jeg har troet på i rigtig lang tid, nu på en eller anden måde er kommet i bevægelse, fordi jeg også har været nysgerrig på det. Og det var udelukkende en historie, der var lavet af tanker, jeg troede på. Så det at øge sin bevidsthed og kigge ind i det og tænke, hvad, hvad er det for noget? Hvad handler det om? Altså, hvad er det, jeg på en eller anden måde fortæller mig selv og kommer til at tro på? Gør altså, at vi faktisk kan sætte bevægelse i rigtig mange ting i vores liv, som kan være vigtige for os på en eller anden måde. Ikke? Så jeg får bare lyst til at opfordre jer derude til med stor nysgerrighed og stor ømhed og omsorg for jer selv, stor blødhed, og uden skyld og skam, simpelthen begynde at kigge på, hvad er det for nogle underliggende programmeringer, I stadigvæk tror på, og er der nogen af dem, I har lyst til at kigge på og få lidt bevægelse ind i, fordi det er faktisk ret fantastisk, kan jeg så afsløre herfra. Ja. Tusind tak, fordi I lyttede med, og altså, det er jo en kæmpe hjælp for os til, hvis I vil dele, eller Nej. like, eller anbefale, fordi det hjælper vores podcast til at komme ud til flere, som forhåbentlig kan have glæde af den. Så tak til alle jer, der allerede har gjort det, og et ønske herfra, hvis der er flere, der har mod på det, så værdsætter vi det rigtig meget. Ja, tak til jer.